Jesus Christ, vininvestoren, Dingo Daddy, Anders Rank med håret, der ikke skal reddes, men smøres. Jesus, de har uploadet en video på 28 minuten. Jeg er klar over, hvad det betyder for en Johnny Jesus reaktion. Det betyder, min reaktion det bliver, det ved jeg ikke, halvanden weekend eller sådan noget. Kan vi overhovedet komme igennem den her bad boy? Så skal jeg virkelig... Jeg er jo en pause-clone. Jeg elsker at pause videoer, hvad det er, der er en clone, men... Jeg skal godt nok dybe mig, hvis vi skal igennem den her video på under 3 kvarter. Så jeg prøver at lade være med at pause så meget i dag. I dag skal Dinge far til eksamen i vinskolen. Ja. Men for at gøre det så svært som overhovedet muligt, så skal jeg simpelthen gennemføre... Så her har vi det. Daten. Eksamen. Imens jeg er på en date med pige, jeg har haft i Crossbo i et halvt år på en af år. Skal han til fineksamen samtidig? Hus absolut fineste restauranter. Den 10. Kaviar. Min eksaminator, Anders Anmelder, siger nemlig, at jeg skal op i... Prøv lige at se det så hårdt der. Hold kæft, det er smurt lækkert ud. Tre forskellige vin. En muserende vin. En hvid... Det er bedre at skal op i tre forskellige vin end tre forskellige damer, for så tænker jeg, hun bliver jaloux hende daten. Hvidvin og en rødvin. Og hvis jeg kan bevise over for ham, som sidder og ser med live på hele... Og han har det for hyggeligt. ...hele vores date i baglokale. Jeg føler mig lidt som Johnny Gade, når jeg sidder og kigger på det her. Bare med lidt længere hår. At jeg ved... What? Hvad? Live på hele vores date i baglokale. Jeg føler mig lidt som Johnny Gade, når jeg sidder og kigger på det her. Bare med lidt længere hår. What? At jeg ved nok om vinene, selv under det her fuldstændig vanvittige pres, at jeg sidder på date med min crush, jamen, så vi... Jeg har lyst til at sige 100.000 forskellige ting om Anders' hår. Men det kan jeg jo ikke, for jeg må ikke pause videoen, for så bliver videoen for langt. Vil han lade mig bestå, og hvis ikke, så dumper han mig, og så må jeg ikke vende tilbage til vinskolen nogensinde igen. Wow. Men et par dage inden daten, så skulle Rank lige træne mig, så jeg vidste præcis, hvad jeg skulle bestille. Det her, det er jo den... Og det er jo vejen til damens underlige hjerte. Det er vin. Sidste episode i den her sæson af vinskolen. Hvor det er blevet tid til din endelige eksamen. Men det bliver spændende. Du er så heldig, at jeg har lavet lidt forarbejde. Jeg har nærstuderet restaurantens vinkort og... Okay, psykonørd. ...fundet den perfekte sammensætning. Okay. Så jeg vil jo faktisk næsten mene, at det her, det kan ikke gå galt. Selvfølgelig kan det ikke det. Og altså, cadeau til dig for den. Tak for det. Og han mener så simpelthen, at daten ikke kan gå galt, så længe man bare vælger de rigtige vin, eller hvad? Jeg har virkelig brug for din hjælp. Det ved jeg fandme godt. Med din hjælp, og det jeg allerede ved nu, det kan kun gå op i en høj enhed. Og så giver det måske også et ekstra pres, at du skal op på, efter min mening, en af de bedste restauranter i Aarhus, med en af de bedste vinkort i Danmark. For man kan sige, at du har... Et af de bedste vinkort. Er det ikke maden, man vurderer det på? Igennem alle de... Han er jo alkoholiker. ...elementer, der i vinverdenen skal til for, at du nailer den her date. Men lad os være helt ærlige. Bare det, at du har smagt alle de her forskellige vine, det gør... Det gør ham i stand til at have et godt udgangspunkt. Gør dig jo ikke til ekspert. Okay. Det føler jeg. Jeg har sagt mange kloge ting. Jeg føler ikke, at jeg får bryst af munden her. Det gør jeg sgu ikke. Farver, det er en vurderingssag. Så kan man mærke dronen. Åh, for lækkert. Hvad griner du i kameraet, mand? Er du nervøs? At du giver fingre til et vinglas? Ja. Det var mig. Det var din brystkasse, jeg vil godt have. Åh, for lækkert. Altså, min puls lige nu. Ja, den er på, altså, vi snakker næsten 400. Ja. Det er ikke set før, så nervøs er jeg. Og grunden til, at min puls er så høj, er fordi min date er ingen ringere. En Silje. God damn! Hvem fanden er hun? Two lonely people, we were strangers. Har været med i Paradise? Hvem er det? Hun har den der perlehalskæde på, ligesom Tobias Møller. Hun er Streetbills studiemedarbejder, og jeg har forsøgt... Studiemedarbejder? Hun er over 18, ikke også? Hvad er med at kigge på mig sådan der, Silje? Please bare sig, du er over 18. Utallige gange at få en til at tage med mig ud på date. Vil du så erklære din kærlighed til mig og tage en bid? Nej. Og nu er dagen endelig kommet. Hvad er det, Johannes har gang i? Kan vi få skrabet kameramanden op fra gulvet? Hvorfor er det, han er i pøllehøjde her? Kan vi få det kamera bare lidt op? Dingo, han er helt færdig her. So gorgeous. Hej du. Godt at se dig. Vi ser. Okay. Så hun er meget sådan, hun er meget friendzone. Hun er meget sådan, hej du. Og Dingo, han er mere sådan, godt at se dig. Helt sikkert, señorita. Godt ud i dag. Ja, vi gør det. Hold da kæft, mand. Tænker, du sidder her. Er det fint med dig? Ja. Jeg har jo lavet så er de bare klar, så er de klar. Hele den her restaurant til dig i dag. Ja, altså, det jeg ved ikke, om jeg tænker, om det er for fint til dig sådan her. Rigtig charmeur. Eller om Siljemor, hun godt kan lide... Det starter da godt. Jeg kalder han hende Siljemor, så det er Dingofar og Siljemor. Det er det fint. Jeg synes, det er imponerende. Er det godt? Ja, er det fint? Ved du, hånden den er sådan lidt, så det kan godt være... Ja, han har bare gokket. At undervejs... Det er ikke den, jeg skal give nokkel. Det kan være, jeg har brug for lidt kærlig omsorg senere. Det skal skære et eller andet, så hygger vi, okay? Hvad skal hun skære kødet for ham? Hvor gammel er han? Ja, den er virkelig... Kæft mand, charmøren der. Hold kæft, det er fedt der. Ja, tak for det. Tak for det. Er det vinkortet? Er det mig, der skal have den? Så, Dingo, så skal du koncentrere dig. Så pres. Nu skal du huske alt det, Anders Smørhår, han har lært dig. Det er for mig.
Til jeres snacks, der skal vi have noget museerende vin. Det, du bestiller, det er en 2017 Cremant de Bourgogne. Kender den. Åh, oh, den der, ja. Jeg kender i hvert fald Bourgogne Patter. Det får man ofte sidst i 30'erne, når man har drukket lidt for meget. 2017 Cremant de Bourgogne. Præcis. Yes. Mamma. Sådan. Vi skal have noget panjan-art. Han skal bestille en Cremant for helvede. Har du en bestilling? Det er en Cremant. Stemt overgang, Silje. Du går op i, er der et eller andet noget overgang? Jeg ved ikke så meget. Der er ikke noget. Nej. Okay. Men det gør Dingo. Nu skal han vise sig som mand. Vi skal have en Le Mans de Bourgogne. Jeg tænker, vi skal have noget... Vi skal have en Frank Vam de Bourgogne. Cremant. Se, Cremant. Vi skal have noget fra årgang 17. Den her. Det er en rigtig god årgang. Hør, det kan noget. Er det ikke rigtigt? Ja. Årgang 17. Årgang 17, er det flot. Jeg tænker, vi skal have en 2017 Cremant de Bourgogne. Yeah! Ja! Ja, han udtalte det rigtigt. Det er i hvert fald... Nu sagde du så champagne, jo. Ja, det er sådan en champagne, vi skal have, ja. Nej! Så sidder du nok og tænker, hvad er en Cremant? Ja, det gør jeg. Så det vil egentlig sige, det er en anden stil af museerende vin, fordi det er museerende. Så det er ikke en champagne, eller hvad? Vin, men det er ikke fra champagne. Åh, shit. Hvorfor skal det også være så indviklet? Ja, det er fra Bourgogne. Det får vi på Tøring. Ja, nej, ikke Tøring. Cremant. Tøring, Jøring, same shit. Det er Bourgogne, ikke champagne. Okay, men det har jeg lige sagt det til ham. Er der bobler i? Det minder mig om champagne. Og nu redder tjeneren ham kraftedme. Hold kæft, tjeneren, han hiver den hjem her. Det kaldes champagne, så skal det være fra champagne. Som okay. Området fra. Altså tjeneren, han wingmaner ham her, for han ikke gør sig selv fuldstændig grin foran Silje. Det er tidligt, at han fejler her til eksamen. Det gør mig sgu lidt nervøs, det må jeg indrømme. Det er godt, du siger. 0 ud af 0. Nej, det passer ikke. 0 ud af 1 spørgsmål. Ja. Jeg tænkte bare... Cremant de Bourgogne er et rigtig godt valg. Så vi tager sådan en champagne-agtig Cremant de Bourgogne fra 2017. Fantastisk. Er det fint? Godt valg. Med dig? Det er så godt. Silje siger ja. I første omgang her, det eneste, han er rigtigt, det er udtalen. Han udtaler det til gengæld også. Og overgangen. Rigtig flot. Det starter godt ud. Han er på tværsom der, hva'? Skal vi sætte ham på glas senere? Det er et ordentligt sted nu, det har bukket dig ind. Hold kæft nu, Alfa, jeg har hentet den op for slap. Hvad Daniel han ikke ved, det er, at det faktisk ikke er en tjener fra 10. restauranten selv, vi har hyret her til. Oh shit. Vi har derimod hyret vores egen mand, Rune. Oh shit. Til at udfordre ham lidt på nogle af de spændende ting, han måtte sige undervejs. Nu skal vi drikke... Den er ikke god. Panje, Silje. Det bliver sgu da. Sikkert twist. Hvad det? Har du drukket panje for? Nej, I skal ikke drikke panje for helvede. Jeg lige brugte en halv time på at forklare dig. Det er Bourgogne. Du skal have champagne. Cremant de Bourgogne 2017. Det er fra Bourgogne. Fra Albert Juni. Det er lige den der. Det er lige den der. Ja. 2017. Brudt, tørt. Vi kan lide det. Den ser god ud. Kom ind til mig. Se, hvordan den danser. Nu kommer der noget af det, jeg synes er meget vigtigt. Når man bestiller en flaske vin på en restaurant, så... Hvad så? Vi skal have noget etikette her. Tag os igennem det. Hvad er stepsene til at forføre med noget Bourgogne? Har de fleste nok prøvet, at tjeneren lige kommer ned, hælder en lille smagsprøve op. Og det skal man stoppe med. Der skal man simpelthen vride Bourgognen ud af hånden af ham og sige, I'll do that, mister. Og står og venter meget høfligt på, at man ligesom siger et eller andet omkring det her. Ja, så skal man lige for eksempel sige... Det er fandme ikke saftevand, det her. Det er urin fra en kat, for eksempel. Ja. Så svinger du lige glasset en lille gang rundt. Lad være med at sprøjte det ud over det hele, som jeg plejer at gøre. God slyng, det er rigtig dårligt. Man må ikke sprøjte på første date. Nøjagtigt. Sætter du næsen i, og så snuser du lige til hele næsen. Ja. Altså, nu er din næse jo rimelig stor. Jeg gider ikke høre mere om den gode skillevæg. Jeg sværger, jeg skyder mig selv, hvis vi skal høre mere om den skillevæg i hans næse. Giver den lige et duft, og med det samme der, så sætter du glasset ned på bordet. Så kigger du op på tjeneren og siger, ja tak. Ja tak. Ja tak bare. Hvis der er noget galt med en vin, så vil den lugte meget markant. Så den lugter lort. Af et eller andet våd hund eller sådan jord. What? Jordslåethed. Læderbælte. Fy for helvede. Nej, det er godt. Og så, hvis ikke det dufter helt væk, så siger du bare ja tak. Ja tak. Og smil. Okay. Du smager ikke på det. Det må jeg ikke. Efter. Du skal ikke. Hvorfor må man ikke smage på lortet? Smag på det. Det er meget vigtigt. What? Ja, så kender vi ham. Så kender vi ham kraftedeme med alkoholiseret lille møgeunge. Det er det første, han gør. Det er go-to-movet. Nej, for helvede! Han har lige fået det at vide. Skal ikke drikke det her? Han har lige preppet ham. Yeah. Jeg har lige... han er da kraftedeme også uden for pædagogisk rækkevidde, den knægt. Godkendt. Jamen, altså, det er simpelthen... Det er ikke... Det er den, vi tager. Han er ikke helt tilfreds. Der er lidt våd hundorden. Johannes, jeg tror snart, jeg skal have noget at drikke. Det bliver en lang aften. Det er vigtigt, at vinen den bliver holdt tempereret. Gerne til den kolde side. Specielt, hvis du ikke bryder dig særlig meget om det, så kan... Hvad fanden skal han gøre ved det? Det er, at du lige bedøver. Så skal han have et minikøleskab ud. Med en masse kulde. Så kan det faktisk gøre, at du bedre kan drikke det. Så det du gør, du beder dem om at finde en isbad. Ah,
classy. Ah. Og det var også det, jeg sagde, Dingo. Fordi så putter du den i isbanden, så er den der lige ved siden af bordet, og så ser... Og så ser det bare pisse godt ud. Ja, det er også lidt eksklusivt. Ja, det er faktisk rigtigt, ja. Men jeg... Ja, det kan man lave dermer med. Jeg tænker, hvad hedder det, vi skal have... Og så hvis, og så hvis der på et tidspunkt bliver så god stemning, I skal lave sådan en Facebook-challenge, så kan du lave den der ALS på hende, hvor du bare fyrer isterninger ud over hende. Lade den lidt. Den er lidt for varm til mig. Kan vi få en isband? Ja, ja. Er det muligt? Ja, en isband? Ja! Jeg vil faktisk sige, i forhold til, at det er sådan noget panje noget, så er det faktisk okay. Det er fucking Bourgogne, mand! Okay, det her. Ja, er klar. Ej, altså, smæk på. Der er smæk på den her, Silje. Hold da op. Det er altså noget af en fornem... Der kom spanden. Isband. Det fornem isband. Du har aldrig set en isband før i dit liv for helvede. Jamen, den skal bare ned i der og køle. Den er god. Er det godt? Den er god! Jeg har lige smagt på vinen. Den er god! Du godt lide den. Den første vin, der har vi et par fejl. Det er, jeg har lige bedt ham om duft til den. Sig, den er god. Der er for guds skyld, ja, altså skyld, ikke drik den. Lynger han det var i. Til gengæld, så har han lige bedt tjeneren om at komme med en isband. Og der vil sige, der får han faktisk nogle point. Ja, plus point. Skål! Prøv at se, prøv at smage. Kan du duft, eller kan du mærke? Prøv at se, kan du duft, kan du prøve at klappe, hvis du har engang har prøvet at gå på toilet. Hvad er det for en druge? Den er i hvert fald fra 2017. Mm. Det kan jeg dufte. Jeg synes faktisk, det er meget lækkert. Men jeg er faktisk heller ikke super god til bos. Men jeg synes, smagen er god. Nu er Dingo jo til den helt store vineksamen. Og som endnu et lille overraskningsmoment, der er jeg... Er der twist mere? I mange gange, er det Johannes, jeg kan se herover. Er det Johannes, det dumme møgsvin, jeg kan se her? Forberedt et par spørgsmål, som hvis han har fulgt med i de tidligere afsnit af Vinskolen, så burde han have en chance for at kunne svare på det her. Og så har vi også de røde her. Det er godt nok Johannes, der har lavet dem, men det er et par conversation starter. Johannes? Hvis han nu ikke selv kan. Skal han nu også til at være med? Få samtalen til at køre. Og nu er det sådan. Dumme svin, mand. Hans video, det ser ud som om, det er nogen af Parkinson, der filmer. At vi heroppe i det hemmelige kontrolcenter har fået besøg af ingen ringere end tjeneren Rune. Og Rune! Rune, hvis du vil være så venlig at gå ned og præsentere Dingo og søde Silje for de her kort. Nå, og hun er også med på det. Rigtig gerne. Værsgo. Tak. Hvis jeg bliver fuld, så kommer min sønderjyske smukker. Det vi kan allerede ane den. Og stemme på ham. Og får du sønderjysk trøj, ikke sang? Ja. Det har jeg ikke hørt. Ja. Okay. Jeg har en lille overraskelse fra Anders. Okay. Det er meget vigtigt, at du har svaret på alle de blå inden middagen er overstået. Okay. Hvordan går det med temperaturen det, på faktisk, din kamang? Så skulle vi lige... Så har jeg den er god, den er god. Sådan her med i dag. Er det sådan et børnetermometer, der skal op i røven? Nej. Okay. Og det er ikke en numstermometer, bare roligt. Okay. Kunne det godt lide? Jeg har ikke... Ja, det kunne det. Han har et termometer med. Jeg føler mig lidt som Johnny Gade, når jeg sidder og kigger på det her. Det er helt forfrygende. Bare med lidt længere hår. Ja, vi har hørt det, okay? Vi har fattet, at du har mere hår, end jeg har. Vil du åbne? Du skal rive den her, jeg holder her. Sådan der. Det må ikke være mere end 8 grader. Så det skal være omkring 8 grader, gerne lidt mindre. Det er det, jeg går meget op i det. Godt lide. Så vi prøver lige at føre det ned her. Ja. Så sætter han et termometer ned i en isband. Så tester vi, hvad den siger hernede. Altså, tester vandet eller vinen? Lige nu tester vi. Vi tester lige vandet. Ja, fordi vandet med isterninger er nok lidt koldere end vinen. Og I har jo den samme temperatur som vinen. Det er omkring en enkelt grad, den ligger i. Jeg lurer mig, om vinen ikke er... Ja, det er rigtigt. Lidt varmere. Det er rigtigt, men vi skal lige teste her. Så hvis du prøver at hælde lidt vin op, så bliver du nødt til at bunde igen. Så høvler han det. Jeg elsker Rune. Han prøver at være så beskeden som muligt. Lur mig, om ikke, hvis man lige bruger sin hjerne lidt. Bare jo, vi er nødt til at lige have fat i ham her, for ellers så når han ikke til hovedretten. Han hammer bare det der Bourgogne. Han slynger det i sig. Det er 9,3. Okay. Nej, men det er jo fint. Vi lader lige lægge lidt mere. Vi har snart nogle lækre hapser klar til jer. Fedt. Det er nogle hapser. Fornem. Tak for det, chef. Du har simpelthen allerede bestilt menuen af det hele. Ja. Det hele her, Silje, det er forberedt. Dingo, han har styr på det. Termometer, det kan man væk. Ja. Skal vi tage den blå først, eller røde først? Vi tager den blå. Dingo, han forkæler dig. Oj, han tager den første nu. Okay. Hvad siger vi så? Det er sjovt, det her. Hvad er champagne? Det er jo mousserende vin fra champagneområdet. Mm-hmm. Jeg kan godt huske, hvad han sagde. Okay, hvad er det så? Kan du hjælpe mig? At man må kunne kalde det champagne, hvis det er fra champagne. Det er, at det kommer fra champagne. Yes, sir. Ja, det er rigtigt. Men skal det ikke også være mousserende vin? Oj, Silje! Alt mousserende vin. Det er åbenbart ikke champagne. Jeg bliver forstyrret her. Der er mamse lamse. Så har vi lidt... Så er der hapser. Okay. Signaturhapser. Ja. Ej, hvor ser det godt ud. Signaturhapser. Ej, det er altså fornemt. Hvad fanden er det? Sushi, eller hvad er det her for noget? Velkommen. Tusind tak for... Og hvorfor er det lavet i nissestørrelsespositioner? Hvem skal nogensinde blive mæt af det der? Det. Men jeg tænker, jeg svarer lige færdigt på det spørgsmål. Det er rigtigt. Det skal være fra Nordfrankrig. Et særligt distrikt, hvor det er der, hvor forhånden er de... Det ved den bare. Åbenbart er gode til at lave lige champagne. Så det her, Cremant de Bourgogne. Det er ikke champagne.
Det er ikke så meget. Nej, det er godt, det der dingo. Han får lidt hjælp. Sæt hende på plads for helvede. Ud i køkkenet. Rune, han får lidt hjælp af Silje, men jeg synes alt i alt, så får han sgu point for den der. Det gør han sgu. Det er ikke 12-tal, men han får point. Sådan, dingo. Fuck dig, Anders. Smid den væk. Hvor Anders end er. Rolig, jeg har rolig. Det. Skål, Silje. Tak fordi du gad at komme. Selvfølgelig. Altid. Ja, det var sagt med heldig, hun gad at komme der. Det er der ikke helt. Det var kun fordi, der er alkohol og gratis mad. Lidt, der havde gjort det for dig. Skal vi på den her? Det er meget fancy det her, men agurk, er det godt? Er det bare er det hele, ved jeg ikke. Er det hele det en kæft, når det var? Det ligner grøntsags sushi. Og noget inde i. Det er virkelig. Og han troede, det bare var et stykke agurk, de havde fodret ham. Gør hvad med noget vand? Hvis det må. Vil du gerne have vand? Han er ikke kommet med. Vil du gerne have vand? Tjener! Min dame her, hun vil gerne have vand. Du er jo for Sønderjylland. Jeg kan få det spil. Nu slik alle kroner på, at folk skal lære dig at kende. Jeg bliver også nødt til at lære dig at kende. Jeg kender jo lidt. Jeg er vant til at blive afvist af dig og sådan noget. Altså, hvad det er for noget? Hvad er det for et arbejdsmiljø, han bare konstant lægger an på hende? Nej. Hvor er vi fra i landet? Åben Rå. Sønder Hyggejyde. Ja, det er ikke svensk pølsehavn, sådan noget dernede. Det er ikke lige den her stil, der plejer at blive kaldt. Det er heller ikke mig. Jeg er fra Tøring. Jeg er selv Tøring, same shit. Vant til at mælke køer og spise leverpostej. Altså, det er jo endnu værre end mig. Så jeg er faktisk endnu værre end dig. Jeg er kæmpe bunderøv. Hørt, du bliver nemt fuld. Er det det, du har hørt? At jeg bliver nemt fuld? Så kommer der vand. Er det fint nu? Ja, det er godt til ham det der. Så holder vi til hovedretten. Det er det den psykisk shit. Det ser vildt. Det er bare ind med det. Helt kæften med. Svensk pølseret det her. Det er altså. Nej, det er ikke svensk pølseret, men du har heller ikke inviteret hende på svensk pølseret for helvede. Jeg føler jeg smasker virkelig meget. Nej, jeg smasker over hende sindssygt. Jeg synes det er så stille. Men der er kun også her. Ja, det er rigtigt. Altså man kan høre en nål drop. Altså det er stemning. Vores ham. Ja, præcis. Det er viben. Jeg har smidt hele børneopsparingen på den her date. Jeg synes godt nok også, jeg sidder og bliver lidt sulten her. Oh, der kommer den famøse arm. Han er vant til at fodre mig med vin. Hvad kommer han med her? Hvad er det nu for noget lækkert noget? Så lige en burger heroppe i kontrolcenter. Vent. Det var faktisk to. Bakkels hygge. Med noget trøffel eller andet. Ej, det er godt. Den er godkaldt. Jeg kunne bedst lige kl. 12. Det kunne selvfølgelig også være fredag, der var den anden. Jeg kunne også meget godt lige kl. 6. Klokken 6 eller 6. Klokken 6. Jeg spiller. Har vi styr på temperaturen? Vil du så, jeg skal bunde igen, eller hvad? Det er jo fuldstændig vanvittigt, jeg skal det. Ja, men så får du ikke den rette temperatur, hvis du blander med det varme. Det er det, så jeg synes lige en hurtig bunde, og så fylder jeg op. Så skal jeg nemlig op med flæsk i kontrolcenteret. I kontrolcenteret? Kontrolcenteret, de har bedt om det. Så vi kunne måske bunde sammen. Skal vi bunde sammen? Kæft, han er lækker, Rune. Ja. Skål. Eller flot, eller hvad man kan. Altså, ikke at jeg har lyst til at være sammen med ham. Ses på bunden. Ret meget. Anyway. Vi skal lige teste her, hvad den siger. Jeg kan bedst lide det under 8. Den siger 41 grader. Den har jo feber. Hold. Det er den er brandvarm. Fahrenheit jo. Er den ikke lige ved frysepunktet så? Ved du hvad, vi gør, Silje? Silje, hun ved ting. Hvor vi vander det lort her. Jamen skål, Silje. Hopper han lige isterninger. Det kommer Anders sat med. Altså, han kommer til at tage en børst frem og redde sit hår sådan ejt. Sådan. Fordi han simpelthen er så rasende på Dingo Daddy, det ved jeg. Min elev vil have sagt, lidt lækker champagne fra Kamangli på Bonny. Nå, det er simpelthen det her. Se, hvordan vinkenderne griner af ham. Og får dernede. Det dufter virkelig godt. Flot. Hold kæft, det smager godt der. I forhold til køkkenet, så kunne det være fantastisk, hvis I ville nyde den sidste... Selvfølgelig. ...sidste aften. Kommer Rune bare ned og skal nu spise i det her. I forhold til køkkenet, at de ikke skal komme ud og gå amok, så er det fedt, at I rent faktisk spiser vores mad. Tak for det. Ja. Og jeg er rigtig god den her. Her får I en meget, meget lækker berry caviar. Okay. Antonio med lidt creme fraiche og lidt blinde. Hold da op. Caviar. Og som man siger, du skal ikke spise dåsen. Du skal lige åbne den. Det kunne godt være, Silje bliver lidt skuffet op. Ja tak, Dingo har aldrig været tæt på kaviar før. Eller en pige. Spørgsmålet er, Silje, om vi er fine nok til det her. Eller vi bare skal... Det her, det er fuldstændig sindssygt. Hvordan spiser man overhovedet kaviar? Hold kæft, det er fedt det her. Pommes, fredagsunderholdning, lækker vin. Så tænker jeg... Jeg tænker bare på klovn. Jeg tænker på Kasper, der har købt ind for 20.000 kroner i kaviar. Ja. Okay, nu siger jeg noget, Sig det, Silje. Jeg kan ikke... Det må ikke komme med. Lige klovn. Altså, kan du ikke lide klovn overhovedet? Mm-hmm. Jeg synes, det er fucking plat. Det kan vi. What? Så kan vi ikke date. Skal jeg bare gå? Altså, skal du overhovedet ikke lide klovn? Altså, er hun okay, eller? Altså, jeg har aldrig set sådan et fuldt afsnit. Det har du ikke? Nej. Hvad fanden sker der, Silje? Men jeg ser heller ikke rigtig noget. Men det forstår ikke, du er meget... Så hun har ikke nogen humor, eller hvad? Du er en plat tøs. Altså, det er positivt, men du er en plat tøs. Du er flot og sød og lækker. Du gør sådan en lidt dum humor, eller hvad? Ja, dejligt sådan. Ah, det chokerer også mig, at hun ikke kan lide klovn. Det må... kan ikke det. Jeg har lige set alle klovn-afsnit. Alle sæsoner. Alle ni sæsoner igen for tredje gang. Og det er pissegodt. Jeg har heller ikke set sådan noget Friends. Hvad har du så?
What? Set Silje. Altså, nu ved jeg godt, det ikke er det, jeg skal... Hvem er hun? ...fokusere på. Nå. Har hun bare siddet i den der havneby i Sønderjylland, og jeg kan se på færgerne køre ind og ud, sejle ind og ud? Hvad fanden sker der? Hvad ser du så? Gyser? Så skal man ligge og putte og sådan noget. Hvor lækkert. Jeg ser ikke så meget. Jeg ser YouTube. Selvfølgelig også lidt yngre. Jeg ser YouTube. Jeg har aldrig siddet og været sådan en stalker på en date før. Det er faktisk ret sjovt. Jeg har jo aldrig smagt kaviar før, Silje. Jeg vil gerne smage det. Ja. Ej, det lyder meget kinky. Ej, bare glem at sige. Du vil gerne smage det. Jeg vil gerne smage det. Det er jo ikke kinky. Det kommer an på, hvordan man lader det. Hvis man bare gerne vil smage sin mad, det er ikke kinky. Fra din krop af. Okay, det nemmer mig. Det trækker jeg lige tilbage igen. Okay. Det var meget weird sagt. Okay. Hvad? Silje er også lidt, hvad... okay, freak, hvad sker der? Okay, hvad og det er fordi, det har set, så hvis man gør sådan noget, du ved, ligesom body tequila. Ja, der bliver jeg lige så chokeret som Silje der. Meget. Ja, det må jeg bare sige. Så smager du på mig. Du skulle jo smage det på mig. Der kommer lidt en MeToo-situation ud af det her. Først mig, så smager jeg på dig. Er du sikker på det? Nej. Damn. Hey. Hvor lækkert. Den hånd... Jeg skal lige have en serviet. Nej, hvad skal jeg igen? Hvad mig? Så skal jeg på. På mig? Det bliver altså virkelig varmt heroppe i kontra. Hold da kæft. Hold centret, hold da kæft. Nu skal du ikke finde den frem, Anders. Kæft. Det vil være upassende. Okay, der er god stemning. Altså, det er god, det er god konsistens. Må det prøve igen? Ja, ja, ja. Også lige oven på pandekagen her. Mm. Hvad der foregår? Det er godt. Okay, er du klar til næste spørgsmål? Spørgsmål 2. Rangere de følgende typer af mousserende vin fra sødeste tørrest. Sødeste tørrest? Shit. Shit starter med at sige. Det er en skidt start. Jeg ved i hvert fald, wow. Brut eller brut. Prut. Jeg kalder det prut. Det er sådan, jeg tænker, når jeg prutter. Det her, det kan jeg slet ikke. Jeg har set alle Vininvestor-videoerne. Jeg er helt blank her. Så plejer det at være tørt. Så brut, prut. Sådan lidt prut. Altså, jeg synes, analysen er meget speciel, at det derfor, han mener, at prut, det er tørt. Men det er det jo. Okay. Så ved jeg, at sæk... Så den er god nok? Det er, når det er, er sødt. Ja. Og så tænker jeg... En sød sæk. Ja, jeg tænker, at demisæk, det må være mega sød. Demisæk som en Demigard, som er semi-sød. Ja, han har fat i noget af det rigtige her. Det er rigtig godt, det her. Det gør mig virkelig stolt. Okay, Anders sidder her med stiv padwater i kontroltårnet. Prøv ind det røde. Ja, lad os se det. Vil du prøve at tage det? Det sjove med de røde spørgsmål her, det er faktisk, at jeg ved heller ikke, hvad det er. Det er noget, Johannes har forberedt. Ah, det er møgsvinet. Det er Edelon der, ja. Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg tager en kaviar imens. Hvad er din drømme første date? En drømme første date? Sikke en formulering. Ord af en. Ja, det må være Johannes, der leder den. Det er kun ham, der kan være så cringe. Ja, det er ja, lige præcis. Ja. Nemlig kun kameramanden, der... Det er typisk Johannes. Det kan være så cringe. Skal jeg fortælle min? Ja, prøv det. Det er fyldt med kaviar. Masse drille. Og så en... Ej, hvor lækkert. Bare noget creme frille-drille, og noget kaviar, så meget der æder det af hånden af en, der hedder Silje. En tøs med perlehalskede. Ej, det kunne også godt være Tobias Møller. Din. Er det svensk pølseret? Men det jeg tænkte, du skulle lige kunne, hvis du kan multitaske, ja. Det er bare at kigge på din hvidvin til den næste. Så er det hvidvin. Oh, det er min favorit. Ja. Så. Nu skal I have hvidvin til forret. Favoritten. Ja. I skal have en 2016 karton. Okay. Karton Chalamagne fra Lucia. En karton papvin champagne. Endelig løgn. Det er løgn. Det er sgu rigtigt. Det er fra en af de bedste hvidvinsmarker i verden. Okay, fedt. Ja, karton Chalamagne. Okay. Det er simpelthen en mark. Den skulle leve derpå. En kartonvin. Karton. Som en karton. Ja, det kan godt. En karton charlatan mark. De her vin, de ligger på E60-fad i helt op til 36 måneder. Det er lang tid. Og for at sætte det en lille smule perspektiv, så er normen i den hvide del af Bourgogne 6-12 måneder på fad. Okay, så det er en langsom dyr pige. Okay. Så det er lang tid. Han lader dem ligge i 3 år, og de hygger bare der. Okay, det er lang tid. Ja, vanvittigt. De hygger bare. Og et lille fun fact med den her Karton Chalamagne, det er faktisk, at jeg har pisset i marken. det var godt nok en 2000. Jeg tænker noget. Der er også nogle gange, Anders han måske bare lige skal... lige lade Dingo snakke lidt også nogle gange, tænker jeg. Vi har Chardonnay her. Han er connoisseur. Han er blevet connoisseur. En Karton Chalamagne fra Lucien Lemoyne fra... Lige præcis. En Charlemagne, Charlatan du Lemoyne fra Dubonne fra Levon fra Levon fra Chibon. Det var godt nok en 2000. Vi har Chardonnay her. Han er connoisseur. Prøv lige, hvor mange gange siger han fra? Han er blevet connoisseur. En Karton Chalamagne fra Lucien Lemoyne fra 2016. Oi! Okay, det er årstallet. Okay, han er... Den nailer han. Okay, han skoler den faktisk fuldstændig der. Hold kæft, det er lækkert. Fandme! Er du med på den? Det, ja. Men jeg skal være helt sikker på, inden jeg bestiller... Altså, det skal være en 2016. For
Okay. Fordi at jeg har hørt rygter om, at der er blevet pisset på marken. Det Anders anmelder, som han vil gerne have sagt, han har pisset på hvidvinsmarken. Er det virkelig ulækkert? I 2021. Er det så ulækkert? Vild. Men han var ude på hvidvinsmarken i år 2021. Ja. Og der er det noget svineri? Var han ude, fordi der ikke var noget toilet, så pissede han på den mark. Så respektløs er han. Så det er da rigtig svineri. Jeg skal helst ikke smage rangs pis. Det skal ikke smage rangs pis. Det er så rigtigt. Det kan være så langt tilbage, 100%. At man ikke kan smage det. Ja. Men kan du sige en klog ting om den? Okay, han udfordrer ham her. I forhold til det, cremange de har drukket, hvad de har til fælles. Ja, det er Chardonnay. Ja. Han kan det! Det er løgn! Samme droge. Kom nu, mand! Kæft, hvor han vil, mand. Og apropos det der, kom nu, ikke også, Dingo far. Jeg har også et klip med ham her. Hvor er det, jeg har den? Lad os lige se på at vise. Details. Date. Lad os se her. Der. Ja, den er også god. Den minder lidt om samme ansigtsudtryk, ikke? Det er simpelthen løgn! Var det ikke simpelthen? Jo, du var faktisk meget god. Det synes jeg. Ja. Er du tændt? Hvad var det? Så tændt. Er du tændt? Det her, det mener jeg virkelig. Tænd alle sammen i munden på én gang. Jeg bliver så vild i trussen. Er det ikke med dig? Lidt vildt, at du sådan afslører, du trusser på i dag. Bliver du vild i trussen? Ej, og kaviar. Moser lige dig. Han er altså rigtig liderfar. Altså, han har sagt adskillige ting, der kunne få ham cancelled på Twitter easy. Krymarken, det er jo den helt vilde marken. Og 2016. 16. Yep. Før Anders han pissede i marken. Når vi nu snakker Grand Cru, hvad er det så, der er klassificeret der? Han presser ham. Jamen, det er jo markens terroir, er det ikke det? Terroir? Hvad fanden er det? Hold kæft, det kører det! Dingo, han siger ting, jeg ikke engang ved, hvad det betyder. Dingo! Ved hældningen. Markens teora. Lidt noget vrøvl, men ja. Også lidt rigtigt. Jamen, det er lidt rigtigt. Sindssygt. Rigtigt, ikke? Fordi det er marken. Han vrøvler, men det er sgu også lidt rigtigt. Nå, fedt. Der kan han pakke det der termometer op alle de steder, han har lyst til, men det der... Ej, hvor lækkert. Ja, det er fandme godt. Kan vi høre lidt mere om, hvor termometer skal hen? God lyd. Genial højdefrekvens. Og nu vil jeg gøre det rigtigt. Jeg vil bare dufte ind og sige det her. Det er markens Taiwan. Taiwan? Kina? Det skal vi have mere af. Det er stærkt. Nej, det er godt, det der. Det er godtager. Tusind tak. Det er en connoisseur, du er ude og dele med. Har du lige været på vinskole her tidligere, eller? Hold kæft, han er dygtig. Hvad sker der? Hvorfor er han så dygtig? Er det godt til dig, Silje? Det bliver han blevet undervist af den bedste. Så godt. Det her, det er en exceptional vin. Okay. Du har fået lidt mere end mig, kan jeg mærke. Ja, han er lidt fremme i bussen her. Jeg vil gerne drikke dig fuld her. Det her er meget, meget lækkert jomfruhummer. Ej. Det ser faktisk rigtig lækkert ud. Simpelthen. Lige smule mere kaviar. Okay. Mere kaviar? Det kan vi lide. Jomfruhummer, det er jo min yndling. Åh, han er sådan kejl. For helvede, Dingo. Jeg trækker et spørgsmål. Hvorfor benytter man en karaffel? Ja, hvorfor benytter man en karaffel? Ja, hvorfor gør man det? Og det ved jeg faktisk godt, og det, der har jeg selvfølgelig lavet en fejl, og okay, det vil jeg gerne sige undskyld for. Jeg har lavet en kæmpe fejl her. Okay. Det er så fordi, når man tager det på karaffel, så får den ilt, og det frem. Aroma og smag og lækkerhed. Prøv lige at se, hvordan han tager os alle sammen i skål her, mand. Nej, hvor gør han det godt? Så det er helt sindssygt. Nu, det er faktisk, vi lige siger. Tjener, kan vi få, hvad hedder det, vin på karaffel? Damn. Hvidvin? Ja, hvidvin. Ja. Kan vi få det? Selvfølgelig. Det er så lækkert. Ja, det vil jeg gerne. Og hvad for noget? Dekanteret. Det betyder, altså når du hælder den dekanter, så dekanterer vinen. Bare han har også styr på det. Jamen det har han bare. Ja, dekantering er. Hold kæft. Han har styr på, hvordan man hælder den op. Altså, det... Det kører det her. Jeg tror også godt, jeg kunne hælde en vin op, men... Ej, det er en god karaffel, det der. Det er min yndlings. Hvad kunne en anden årsag være til, at man skulle dekantere vinen? Hvis man nu var over i en rød vin. Hvis man var over i en rød... Okay. Rød vin, så er det en helt anden sag. Det er jo højdefrekvensen, vi er ude i. Det gik ikke. Kæft. Ellers godt. Det kunne også være, at vinen var gammel. Ja, det er rigtigt. Med bundfald. Ja, han har reddet lidt med at sige noget bundfald der. Det er godt, Rune. Jeg beærer over at få lov til at lave den her video med dig. Det er virkelig godt. Modsat Anders. Jeg er så glad for, at det også tog dig den her oplevelse. Modsat Anders, fordi Anders han er bare... Han sætter ikke pris. Kan jeg vide, om de egentlig er blevet gift? Altså nu er den her video optaget for lang tid siden. Han sætter ikke pris på, han er lidt for meget det gode. Ja. Han er lidt for kaldt smart. Se mig, jeg har slikker over sådan noget. Ja. Jeg læste sommelier. Hvad er nu det for noget? Så skal jeg lige pludselig have hug nu. Det er jo sandheden. Bare for sagde, nu kan jeg se, at der tjener Rune, han kommer ind med Carton Charlemagne her. Det glæder jeg mig sæt til. Ja, tusind tak. Carton Charlemagne. Så han får også lige lidt. Manje, 2016. Og han svinger den rundt. Kæft, det er en flot farve. Det er virkelig en flot farve. Det dufter fuldstændig fortryllende, det her. Altså, det her, det er exceptionelt. Ej, nu chiller du lige. Prøv lige at se, altså, møgsvinet, og her, han der kommer helt op og kører heroppe, vi kan se. Jamen, det er bare en pleaser. Altså, det er indbegrebet af verdensklasse hvide. Der er pleaser, og så er der teaser. Man skal have pleaservinene. Den bliver lige en lille smule underspillet på daten her, synes jeg. For det her, det er en verdensklassevin. Hvis man nogensinde ser den her etiket, som I kan se her.
Ja, så er det nok ikke Netto, man har fundet den. Så det er altså vin på meget, meget højt niveau. Specielt de hvide, synes jeg, er fuldstændig. Er etiketten også så sløret ud i butikkerne? Det er fremragende. Fordi... Jeg tænker på, hvis du også vil have rødvin dekanteret, hvis så var en idé lige at vælge den. Ja, tak. Ja. Jeg er sikker på, at det var den. Så, nu er der pres. Kan han vælge den rigtige rødvin? Rødvin. Og nu er vi nået til hovedretten og rødvin. Vi skal nemlig til Tyskland, hvor vi skal have noget spætburgunder. Wienerschnitzel. Noget hvad? Spætburgunder. Hvad er det for noget? Det lyder som sådan et eller andet bundfald fra en øl til oktoberfest. Hvad for noget? Det er den tyske Pinot Noir-drue, og det betyder i al sin enkelhed, at det er en Pinot Noir-drue, der modner. En Pinot Noir. Og se, der er spæt, og så burgunder for spæt? Pinot Noir. Ah, spæt-burgunder. Yes. Yes. Så husk det. I skal gerne en spæt-burgunder. Du må ikke sige det betydeligt. Nå, alt det lyder bare så aggressivt. Jenna, kan jeg få bestilt sådan et spæt-burgunder? Det skal jeg altså. 2020. Krankenwagen. Det er for tidligt. Jeg tænker, at det vi skal have her, det er en 2019 spæt. Lad os så høre. Og han udtaler det korrekt igen. Mega fint. Ja. Sådan lidt en tysk hyggefætter der. Er det fint med dig? Det er helt okay med Silje. Ja. En spætburgunder. Ja. Spætburgunder. Er det fint med 2019? Det er god overgang. Og Rank han er ikke pisset nogen steder. Jeg skal ikke. Nej, han har ikke viftet med dilleren dernede. Mere vin. Mere mad. Det er spæt. Kan du godt se den fra 19? Ja, det kan jeg se. Det er en rigtig hissig karaffel. Det kan man tydeligt se, ikke? Hvilken farve havde den så været, hvis den var ældre? Hvis den var ældre? Hvis den var sådan virkelig, virkelig gammel, så havde den bare været... Ja, mere dyster. De bliver typisk lysere, hvad? Det gør de. Men det er måske det, du kalder dyster. Præcis. Ja. Men det er en vurderingssag. Ja. Farver er en vurderingssag. Farver er en vurderingssag. Jeg havde forventet, at det var en klunkekaraffel, der kom ind. I stedet for det der. Har du set klunkekaraffelen? Har du set klunkekaraffelen? Jeg har set den. Og det er den, du... Den er særlig fin. Jeg har set den mange gange. Har du set den mange gange? Ja. Hvordan har du det? Har du stået udenfor med vinduet nu? Den gjorde du sgu altid komme. Hvad? Der jo! Hvad er tanniner? Ved du det? Jeg har ikke... Det her, det kan jeg rent faktisk huske fra en vininvestor-video, at han har sagt, jeg aner ikke, hvad det er. Det giver sådan en udtørret fornemmelse i din mund, og det findes primært i rødvin. Ja, han er sgu ret i det her med tanniner. Sygt. Fortæl dig, hvorfor, Silje. Ja. Nu kommer han på dybt vand. At i rødvin, så tager du både stilke og skal. Stilke og skal. Og alt det her med det. Okay, han fører sig frem her. Hele det rører med ned i ballen. Og så laver du rødvin. Ja, det er faktisk ikke forkert. Modsat. Okay. At hvidvin, der er det kun druens saft. Jamen, det er pissegodt. Hold kæft, hvor er han dygtig. Og der er ikke tanniner i druens saft, åbenbart. Så der kan... Sindssygt. Den ikke være tannin i hvidvin, medmindre det har lagt på etræsfad. Og jeg kommer det fra tynden af? Wow. Ja, helt sikkert rigtigt, at det er den her udtørrende fornemmelse, man får i munden. Hvor er han sindssyg. Så fuld plade der. Det er sgu i orden. Noget... Han har fandme opdraget ham godt. Jeg kan lige at spise op her. Så er der noget til hunden deroppe. Anders anmelder. Så jeg håber lige til, at vi skal gennemføre det, og synes jeg hjælper. Jeff, han gør det fandme godt. Hvis det kunne at Silje var vinderparet i Paradise, hvornår ville du så droppe kuglen? Det er sådan noget, der rigtig kan skille vandene, det her. Det kan jeg godt lide, det. Jeg har faktisk nogle gange så tænkt over det. Ja, selvfølgelig har hun tænkt over det. Så må der være med i Paradise. Jeg forestiller mig, at alle piger har tænkt over. Hvad hvis det var mig, der stod der? Nice. Hvis du fik... Uden kamera. Ej, wow. Hold da peberkværn. Det kunne være fucking sjovt at være med i Paradise uden kamera, sagde hun det. Det er faktisk et interessant eksperiment. Vanvittigt. Kromodnet okse. En pomme de fine her ved siden. Græskar. Prøvede han at sige pommes frites, eller hvad var det, han sagde? Og i bunden har vi også en lille græskarsauce. Det passer perfekt til en spætburgunder fra 19. Tror du ikke det? De er nået til aften. Den kunne bare godt være lidt mere dyster. Aftenens sidste vin, det er 2019 spætburgunder. Flot, klar, rubinrød farve. Det er enormt godt sat sammen. Jeg synes, det er en super, super flot vin. Og jeg glæder mig til at se, hvad de to unge mennesker siger til det dernede. Men er det ikke ham, der har sat den sammen? Sidder han bare og roser sig selv? Det ser fuldstændig vanvittigt. Det får man altså ikke serveret i Tørring ude på landet. Jeg ved ikke, med i Sønderjylland, om man får det der. Der er det bøf og ærter. Skal vi smage brød? Bøf og ærter, det kan fandme også noget. Så lige en bernæs. Så siger det. Ja, lad os lige gøre det. Det er hovedemnet. Hvad dufter den af? Det dufter virkelig... Det dufter af kærlighed i luften. Ja, det dufter simpelthen spætbrunnen. Danke schön, mein Freundin. Sprechen Sie Deutsch? Ja. Ein bisschen, mein... Okay, Silje. Freundin. Jeg kan sige, du bliver sehr schön. Vi skal også huske at svare på Paradise-spørgsmålet. Det er rigtigt. Det har hun ikke glemt. Så vil jeg gøre det, som jeg nok ville have gjort ved alle andre. Ja. Se med mig ind, være mega... Hvordan vil du se med dig? Okay. Frederik, vær mig. Vil du? Jeg har meget se med dig. Ikke på kamera. Okay. Så off... Hvad fanden betyder det der, om hun river ham på brystet? Jeg har meget se med dig. Ikke på kamera. Hvad er det for noget? Okay. Så off-camera vil du lige... Off-camera. Så er det godt, at det her kamera, det slutter på et tidspunkt.
Og så går vi hele vejen sammen. Og så smider jeg kuglen. Okay. På 450. På den halve million. Det vil du gøre, så du... Det vil jeg gøre, damn, uanset hvad. Når... Iskold. Det er sådan et program, der. Jeg vil smide den lang tid før. Ja, ja. Fordi du ikke... Screw you, woman. Bolede på mig. Fordi jeg kender kvinder, og kvinder, ja, de er utilregnelige. Ej, det... You tell them. Jeg synes, pas på. Jeg vil også gå hele vejen med dig, siger det. Ej, jeg var ellers parat at spore dig. Nej, nu ser jeg, hvad du... Der er mig hele vejen til banken. En halv mil, vi deler. Ej, du vil ikke engang dele mig. Jeg kan ikke dele med dig. Jeg tager det hele selv. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Mm. Man skal have noget af det hele med. Ej, det er virkelig godt. Bund. Jeg kan bunde den her. Han er så ud på noget her. Undrer mig selv med god. Champagne, er det en yndlings, eller museerende vin? Vil jeg? Er det synes, det er en yndlings? Og det er faktisk sjovt at sige det, for jeg synes virkelig også, det er god i forhold til det, jeg plejer at få. Jo, ja. De lyder alle sammen lækre. Jeg tror, den museerende vin, og så rødvin, og så hvidvin. Hvidvin til sidst. What? Er det ikke hvidvin til sidst? Nu kommer Anders Rask til at marchere derude. Og han gør sådan her med hår, altså vind i håret. Men håret blaffer overhovedet ikke, fordi det er bare sat op med så meget hårlagt. Sidst. Ja. Han kommer ud rasende. Ja, den var ikke lige noget for mig. Det er min yndlings hvidvin i hele verden. Ja. Mm. Det er en Coton Chalamagne fra Lucien Le Moyne. Lige præcis. God dingo. Ej, nu skal jeg lige stoppe. Jeg skal heller ikke meget drikke. Hvad er det, hvor det der fik? Det smager sindssygt, det her. Jeg ved ikke engang, hvad det er, det her, spiser. Det her, det smager Jeg ved ikke engang, hvad det er, jeg spiser lige nu. Det er fandme hygge, den der dialekt. Psyko. Men er det ikke græs der? Vi laver stierkonkurrence for at se, hvem der er mest hardcore. Taberen skal bunde et af glassen. What? Stierkonkurrence? Hvad er det her? Det er for sjov. Og du bestemmer selv, hvilket glas. To. Dingo, han er teleportet tilbage til folkeskolen her. En. Sige det så. Hvilket glas vil du bunde? Ej, vi prøver lige igen. Nonchalant dingo, mand. Han er bare ligeglad med alt. Jeg kan ikke tage dig seriøst. Nej, det kan jeg sætte mig heller ikke sige. Det kan opstå. Selv Anders begynder at tjekke telefonen nu. Så er det jo mig, der skal bunde. Ej, du skal ikke have mere vin. Stop. Jo. Nej, Sille, her stedet stopper. Jeg vil også meget hellere bare lige have noget spise nu. Du tager en bid, imens jeg kigger på spørgsmålet. Hvad er en krydsning? Det er fordi, man mixer. Gadekryds. Noget. Man skal fortælle, hvad det er, man mixer. Mixer druerne. Yep. Nice. My man, eller my girl. Nej, Silje, jeg tror, det jeg har hørt, det er, at man skal mixe druer fra samme familie. Hvorfor kan han svare? Så det er indavl. På det der. For eksempel så har du en Sauvignon Blanc, og så har du en Cabernet Franc. Og de er fra samme familie. Så mixer du de to. Og så går man Alabama 100. Druer, fordi de er nemlig i samme familie. Hygge, hygge, incest. Mm. Det er incest-druer, basically. Jeg elsker incest. Ej, det kan vi ikke lide. Hvis han siger Cabernet Sauvignon nu, Så må jeg bare sige... Så hedder det en Cabernet Sauvignon. Altså, hvad er der for? Wow. Oh, det er jo fuldstændig... Altså, hvem er det? Det er fremragende. Vildt der. Ja, meget. Det er fedt, at du kan så meget. Prøv at se, hvor vild hun er med hans vinviden. Ja, ja, ja. Det er faktisk det... Det går lige i hjertet. Mest stolt over, så er det værd, jeg også har en chance. Kado og skål, Dingo, det må jeg sgu sige. Jeg er i chok. Det er jeg sgu. Det er imponerende. Vil du lov til det? Hvilken farve undersøg har du på? Wow. Og man ved bare, at Dingo har ikke noget på. Har du selv fundet det? Han er bare hudfarvet. Johannes, du er et klamt svin. Ja, det er han. Hvilken farve har du på? Hvad farve jeg har på? Det er jo sygt sås. Det er dig. Ej, jeg skal lige have et glas her. Okay. Det er fordi, vi er på date, romantisk date, som matcher mit undertøj. Det er åbenbart, jeg har bare lyserød underbuks på. Okay, det er sås i sig selv. Og du behøver ikke svare. Svin, skal vi spise videre? Jeg har blomsterunderbuks på. Blomsterunder. Det er lidt mormor. Det er lidt mormor. Ja, meget. Rigtig meget. Du skal på toilet. Sådan, Dingo. Hun er på toilet nu. Kom. Så hun skal ud skide. Anders skal med på toilet. Hvad? Hun skal. Anders stalker hende. Hvorfor stalker han hende? Hvad sker der? Nå, så kommer han ned. Kom, mormor. Er det godt? Er det godt eller dårligt? Altså, du er god. Hvad er det, mormor? Mener du? Prøv at helt søge. Vinmæssigt. Jeg gider dig 12-tal. Du mener det ikke. Let's go, Dingo, bare mand, vi skal lige have den her. Du har været Det er fandme godt lavet. Du fik den ekstra. Det er pissegodt. Point for noget, hvor... Det er det er så godt. Kunne du aldrig kunne svare på, hvor han bare lige fyrer et eller andet? Du har Hvorfor bor de Kanye West, som jeg taler? Pingo, jeg har aldrig regnet med noget. Jeg blev da fucking nervøs, så kommer det spørgsmål, jeg regner med. I hvert fald, der er en sample fra. Ja, der skal jo stille og roligt. Du er fucking god. Er den ikke vold copyrightet? Jeg ved jo ikke, du har lagt mig tilbage. Jeg kunne godt lide det. Og så siger hun, jeg skal bare have en eller anden rapper. Men du... Undskyld, hvad? Hvad for noget, siger hun? Det har vi da ikke hørt. Så siger hun, jeg skal bare have en eller anden rapper. Det er mig, eller hvad? Men du kan godt lide det. Hun vil have Dingo fra. Hvad er det? Hun vil have en hvide.
Jeg vil have en vinkender. Jeg vil have en vinkender. Der har altså, det passer igen. Der er en vin, du ved. Der er ikke inde i det game der, men som ved lidt. Hvorfor godt? Nu skal vi lukke. Hun skal med hjem, men jeg smutter nu. Nu kører det. Ja, men du er bestået. Jeg er bestået. Jeg er døftet. Med et 12-tal. Og jeg fortsætter vinskolen. Du fortsætter. Ja, men du behøver ikke vinskolen. Nu er du bare en del af vinenæster. Er det? Du får en del af vinenæster. Kom igen. Åh, det er sindssygt. Nu lukker du selv der. Okay. Kom, skynd dig. Du lukker den, Dækker. Ja, kom, hun er på toilet hurtigt. Skynd dig. Jeg troede, du var færdig med at spise. Der kom prinsessen tilbage. Det tror jeg. Okay. Jeg er ved at være færdig. Er du færdig? Så skal man jo huske, man skal lige lægge den sådan. Mhm. Kvart over tre. Men ikke noget dessert? Jeg kan herover. Jeg kan ikke klokken. Var det alles for today? I hvert fald ligegyldigt hvad? Hvor? Nu bliver det spændende. Vi skal hen, så skal vi på eventyr nu, der er mig. Ja, hvad skal jeg? Betalingen, det er taken care of. Det er selvfølgelig sørget for. Okay. Vi siger tak til restauranten, til det hele. Tager dig og mig sin på eventyr. Wow. Og selvfølgelig er hun højere end ham. Hvordan er det, han holder om hende? Stiveste finger. Det er det, sådan, han holder om hende. Lægger han den her på ryggen af hende. Bare sådan, for at tænke at blive holdt om på den måde. Skal jeg lige tage om dig? Så smooth han er, mand. Okay, der rammer den så. Ah, der kommer den så lige ind og tager fat der. Hold nu kæft, Dingo Daddy. Nu går det da helt amok. Okay. God damn! Ah, det er sygt nok. Men det er også lidt vildt, hun er højere end ham. Den er opbakke. Det er crazy nok. Den har fået 108.000 visninger på 2 dage. Wow. Det er nok den bedste Dingo-video, jeg har set. Damn, Johnny, du får konkurrence nu. Jeg føler mig lidt som Johnny Gade, når jeg sidder og kigger på. Ja, det var sjovt sagt. Åh, det var sjovt. Det var fandme en god video. Kæft, det var en god video. Jeg glæder mig til, at Johnny reagerer. Det her med gjort, det var fandme en god video. Johnny, er videoen god? Det er det. Jeg tror, Johnny han blev stjålet. Johnny, var den god? Jamen, den var god, mand! Det var helt vanvittigt god video. Det er det, jeg siger. Mig og Johnny skal giftes. Johnny, du skaldede. Hvad fanden er det, der foregår? Hvad fanden er det der? Johnny, du er skaldet. Okay, like videoen. Skud ud til dem. Det er så sindssygt, den her kanal, den har 9.000 subs. Og videoerne har bare fået sådan 100 klik hver eller noget. Det er sådan helt åndssvagt. 100.000 visninger. Sindssygt. Skud til Dingo. Skud ud til Smørhår. Fandme god video. Like videoen.